allesammen, det er Gamer her, og velkommen til selvfølgelig The Isle. Okay, jeg tror nok, vi har en potentiel fjende dernede. Eller en spino, der virkelig godt kan lide at vrikke helt vildt åndssvagt med røven. Og lad os se, om vi kan tage den der ud, men det er jeg bange for, at vi ikke kan. Men så på til gengæld, så er en spino altså ikke ligefrem det bedste. Okay, jeg kan se, at han kommer nu i hvert fald. Okay, lad os se, om vi kan drille ham. You're so slow, man. Du har allerede bakkepenge. Jau! Okay, kæmpe lag. Ajala! Jau! Okay, det var ikke godt, det der. Oh god, kæmpen kommer. Løb! Kæmpe rød. Goddammit! Okay, det kunne vi så ikke klare. Dammit! Okay, men det var da meget sjovt. Okay, hvad kan vi ellers? Hvad skal vi? Skal vi være kongen over dem alle? Skal vi det? Skal vi være den? Eller skal vi da være den? Eller ja, vi er den der. Lad os være Rexy. Rexy. Jeg ved ikke, hvorfor det er mappet, det ser sådan ud. Men det er ikke helt. Det er måske, fordi det ikke er helt færdigt endnu. Prøv det fra, det ser helt åndssvagt ud. Okay, lad os se. Goddammit, det er irriterende, det her. Okay, lad os se. Hold nu op med det lag for filen af. Okay, det andet lag er der fuldstændig lige nu. Okay, sådan der. Nej! Okay, det var da super irriterende, det der. Lad os lige. Altså, det er ikke fordi, jeg har den særlig højt op, men vi kan da prøve at slå teksturen lidt ned. Hvad er det her for real distance shadow? Shadow, den kan faktisk også godt. Post. Lad os prøve bare at smide den ned. Lad os se, om det hjælper lidt. Det er svært, når man har en begrænset, hvad hedder det, mængde grafik og sådan lidt der, så er det eddermame svært at få det her fis til at fungere ordentligt. Okay, lad os se, om vi kan finde nogen. Det er lidt underligt at se, hvordan er det. Men må ikke, hvis vi nok skal finde et eller andet sjovt noget. Vi blev da i hvert fald enige om, at en allo, den kan ikke slå en spino ihjel. Så meget fandt vi da i hvert fald ud af. Så lad os prøve at se, hvordan er det. Jeg har faktisk fundet ud af en ting, at de her spor her, du laver, det er dem kan man altså selv følge, altså andre dino kan følge dem. Så det tænker jeg, det er faktisk, det er rimelig cool. Altså, jeg er ikke helt sikker på, hvor de her de er, og jeg er også sikker på, at det deroppe, det er en Rex. Okay, det var det så ikke. Men det er det. Men det ved jeg faktisk ikke. Er det en Rex, det deroppe? Jeg synes ikke helt, det ligner en Rex. Ej, det er ikke nogen Rex, det der. Kan vi æde den der? Nej. Okay, vi kan ikke æde den der. Den er for lille.
Okay, hvor er det den der åndssvage raptor, den er? Og der gider simpelthen ikke æde noget, eller hvad? Nej! Okay, fedt nok. Sådan der, den var du æde. Okay, super. Ja, jeg bare du selv kan finde ud af det. Jeg kan æde mig ikke. Okay, en mundfuld, du æder mig ikke ret meget. Okay, der er noget hernede. Lad os lige komme ned og kigge. Lad os komme ned og kigge. Okay, raptor bare. Okay, jeg tror vi har et lille problem lige nu. Ja. Okay, er vi klar? Goddammit, den fik mig allerede. How the hell? What the fuck? Okay, vil der indkode det der lige lade sig gøre? Jamen, så slår mig da ihjel for pokker. Hvad så din tøs, dreng? Bare skrub af med dig. Jeg er allerede død. Freaking kylling, mand. Lame ass. Nå, kan du ikke. Tør du ikke. Okay, ham der, han er meget mærkelig. Hov, der døde han så om. Okay, du gider bare blive ved, eller hvad? Din... Lad os se, om vi kan tage ham ud. Det kunne vi! Nope, man! Der er ingen, der kan fight mig, når jeg er en Rex, man. Og bare gå ned med dig! Haha! Hvordan er man med lærte? Okay, lad os lige æde den der. Haha, det har jeg nok ikke lige regnet med, det der. En klumpedum, mand. Hehehe. Men okay, jeg er død i forvejen, så... Der er ikke rigtig... Der er ikke rigtig noget at komme efter, desværre. Jeg når ikke... at blive helbredt. Jeg bløder simpelthen alt for meget. Bortfra, jeg er helt vild med det her med, at når man bløder sådan noget, altså jorden bliver helt rød. Det er altså mega hammerende cool. Jeg kunne godt tænke mig, at det også skulle forestille, eller foregå via dinoerne, at de også skulle blive det. Altså, dem der er døde, at det ligesom falder blodet ned eller af dem. Det kunne altså være fedt. Til gengæld så kan jeg godt lide de der skrammer, der man får. De ser så mega cool ud. Til gengæld er jeg også ved at være død. Lad os lige lave et screenshot. Sådan der. Der har vi i hvert fald til vores thumbnail. Åh, ja, du har det dårligt. Au. Okay, det kan være, du lader være med at bløde nu. Ej, det er du så sjovt nok ikke. Okay, lad os se, om jeg kan overleve det her, eller hvad vi gør. Det er lige det. Skal vi ikke sige, at jeg er tilbage lige om lidt en gang, når det er, jeg finder ud af, om vi overlever, eller om vi krasser af med det, eller whatever vi gør. Så vi er tilbage lige om lidt. Jeg ved ikke helt... Ja. Okay, vi er tilbage igen. Vi døde godt nok af den der lame ass... hvad hedder det? Allo. Den slog os sgu ihjel.
Det havde jeg så ikke lige forventet, at den gjorde det. Men det gjorde den altså. Hvilket faktisk er pænt irriterende. Det samme er den der Raptor faktisk. Den er også pænt irriterende. Og så er den der mange af dem. Det er faktisk lige så irriterende. Okay, lad os se om vi kan finde den der allo der. Så vi kan nuke the hell out of. Så vi kan nuke the hell out of den. Eller et eller andet. Okay, jeg har lige et par ting at sige, at jeg lige kigger igennem en gang imellem her. Så jeg får ligesom at finde ud af, hvordan og hvorledes. Med det hele i hvert fald. Lad os se, om vi kan nok den her lame ass freaking allo. Jeg synes, det var så genialt, at det slår os ihjel. Jeg ved i hvert fald, at jeg bed den et par gange, så den burde ikke have ret meget liv. Hvis den har det, så er det eddermame noget galt. Men jeg er altså stadig mega vild med det her. Med at man kan se, fodsporter. Det er så mega fedt, at man kan det. Okay, nu er vi i hvert fald snart ved at være oppe ved den her allo her. Lad os se, om vi kan finde den. Jeg overvejer faktisk lidt, at vi skal begynde, i stedet for de her store dinoer og sådan noget der, så begynde at lege lidt med de små. Okay, det lyder underligt, men ja. Jeg håber, I ved, hvad jeg mener. Så, men ja, jeg regner med, at vi skal prøve at lege lidt med de små dinoer i stedet for, så der vi kan, hvad hedder det, så vi kan drille nogen af playerne herinde. Det tænker jeg, det kunne være mega sjovt. Ej, lad mærke til den, når den går rundt. Så prøv at kigge rigtig godt mærke til benene. Og undskyld, med benene. Det ligner ligesom, den synker lidt ned. Det synes jeg altså er mega awesome. Jeg ved ikke rigtig, om man kan se det her, men det er ligesom, når den går lige op, eller nedad, eller hvad man kalder det, ja. Der burde man kunne se det nu. Altså, de der strikes der, de ser så dumme ud, det er helt åndssvagt. Okay, lad os se, om den her freaking åndssvage allo er væk. Et eller andet siger mig, den er det. Jeg har godt nok ikke rigtig set den allo. Imens jeg har gået her, så det er ikke sikkert. Det er ikke sikkert. Okay, der ligger jeg i hvert fald og blomster. Ja, det er Alun, der ligger der. Alun er død. Haha, vi fik den altså. Åh, oh, hvor awesome, man. Hvor awesome, så kan den nedermem lære det. Haha, ved du hvad? Din lame ass. Så nedermem bliver min føde, kan du. Din kæmpe brød af dino. Altså lige udover at de bevæger sig, de her døde dinoer her, så, ellers så synes jeg, det er mega fedt. Bare der aldrig nogensinde ender med, at der kommer en, hvad hedder det? En af de her sådan, kometer, eller hvad de hedder, asteroide, halløj noget, og udrydder os alle sammen, det bliver pænt dybt nederen. Det vil jeg ikke være særlig godt tilfreds med. Det vil jeg faktisk slet ikke være tilfreds med. Okay, jeg skal lige lave noget her. Sådan der. Okay, så fik vi det klaret. Hvor er det de her? Altså et eller andet siger mig, der er nogle... Hvad hedder de? Det kan være, vi skal prøve at nakke den der op. Lad os prøve det. Eller han siger mig, at de her Raptor, de har det meget, meget sjovt. Bare roligt, jeg skal nok lade mig slå spise dig. Ah,
Ah, gå væk med dig. Giv slet ikke lege med dig, Tore. Du er for stor. Okay. Ingen, der vil lege med mig. Okay, var der ikke en trike her et eller andet sted? Lad os prøve at nakke den i stedet for. Lad os prøve at æde den. Vi må jo gerne slå ihjel på den server. Det er det fedeste ved det. Og når vi ligefrem har chancen for at tage en trike ud, så... så gælder det vel om at gøre det. Spørgsmålet er bare, om jeg kan. Kom så, trikey, trikey, trikey. Trikey, trikey. Oh, her, ja, hvor du kan. Oh, Jesus Christ, den er hurtig. Oh, god damn it. What the hell? Okay, hvordan? Hvordan i alverden kan den være så stor? What the fu... Er Trike virkelig så syg i hovedet? Det må de åbenbart være. Jesus Christ. Jesus Christ. Okay, ved du hvad? Nu har vi det altså bare sådan lidt for sjov. Lad os tage Utah Raptor. Og så lad os gå amok. Lad os drille folk. Uh-huh. Bliver så awesome. Okay. Okay, det kunne jeg så godt undvære, det der. Det er faktisk pænt irriterende, at man gør det der. Okay, så sidder han også lige fast. Jeps. Halløj. Det. Habba, habba. Hold så. Ah, hvor sjovt. Bare den ikke kommer efter os. La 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 la. Åh gud, den kommer. La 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 la. Jeg er bare en lille raptor. Wow. Oh shit. Nej. God damn it. Okay, folk kan ikke lide, når man er lejer. Eller når man driller dem. Åh, oh, gud. Åh, oh, ja. Yeah. Okay, det gik altså heller ikke. Okay, vi skal have et lidt større dyr. Og så alligevel ikke særlig stor. Skal vi tage en mini-vlex? Ej, vel. Den der, det ser bare mærkeligt ud. Albertosaur. I don't know what it is. I have no idea. Kom nå. Så i tænden, når den skal sidde fast der hele tiden. What do we have here? Vi har en spino. Tænker spino, den gider jeg. Oh god. What the f... God damn it, team. Freaking out, man. God damn it! How the hell? Dear God! Okay. Det er rigtig flot. God damn it!
Okay, men skal vi ikke sige, at det var det for den her gang her? Jeg tror altså, vi skal prøve at være sådan en af de der popfugle, eller påfugle med de der lange klør, der er næste gang. Så i hvert fald, hvis I kunne lide det her afsnit, så må I meget gerne lade mig vide det ved, at I som altid selvfølgelig lægger en kommentar, og selvfølgelig et like. Vi ses i næste afsnit. Woo!